Her ser vi Emil. Han er 15 år og går i 9. klasse. Når Emil kommer hjem fra skole, er noget af det første, han gør, at tænde for sin computer. Her chatter Emil med Julie. Hun går på hans skole. Emil, der er mad. Her er Emils forældre. De befinder sig ikke på de sociale medier, så har ingen forståelse af, hvorfor Emil er så afhængig af sin telefon. Emil, kan du lægge den mobil væk nu? Slap dog af, mand. Jeg skriver lige. Prøv at høre, Emil. Dengang jeg var barn, der var der hverken noget, der hed Facebook eller mobiler. Tak for meget. Eller hvad? Hvad, Emil? Klokken den er 11:15. Tror du ikke, du skal til at lukke ned nu? Jo. Du skal da i seng. Emil er blevet rigtig glad for Julie. De skriver uafbrudt sammen. Emil går helt i panik, da han ser Julie. Han ved slet ikke, hvad han skal gøre, for han er kun vant til at kommunikere med hende over en skærm.